Det var jo ikke planen, at vi skulle sejle til Helsingør. Planen var jo egentlig, at vi skulle sejle direkte fra Tuborg Havn og så mod vest for at komme over mod Sejerø. Men nu udnytter vi det. Altså, hvis vinden ikke er med os, så kan vi lige så godt udnytte at være i Helsingør. Og så bliver vi her nogle dage og hygge os med det. Altså, vi er afhængige af vejret, ikke? Og så gider vi ikke være ærgerlige over at være blæst inde i stedet. Så nu skal vi rundt i Helsingør. Vi er jo bare en helt almindelig familie, ligesom alle andre. Vi har en båd, som vi sejler i, og det gør vi, når vi har tid, i weekender og i ferier. Vi har ikke nogen planer om at sejle jorden rundt, for vi elsker at sejle rundt her i Danmark og i vores naboland. Helsingør er nu ikke den værste havn at være blæst ind i. Vi udnytter dagene til gåture, cafébesøg og vi går på museer. Generelt kan man sige, at vi benytter os af byens tilbud, og så kommer vi helt ned i tempo. Efter 2 dage lægger vinden sig lidt, og vi er klar til at komme vestover. Men vinden er stadigvæk imod, og det bliver en lang dag for kryds. Hvis vores teori om den syvdelte sjæl holder stik. Hasan er lige i gang med at høre Harry Potter på lydbog. Og det har han været i gang det meste af dagen. Han ligger herude i cockpittet sammen med mig. Sasha har været nede og sove. Det har hun været nede og sove i 5,5 timer nu. Og vi ligger og krydser heroppe langs nordkysten. På vej ind mod Ankerplads lige nord for Rørvig. Det er en lang dag. Det er klart, når man krydser. Og så bølgerne har været sådan lidt, de har ikke rigtig kunne finde ud af, hvad de vil. De er kommet fra 2 forskellige retninger, så det har været lidt forvirrende. De har været lidt forvirrende. Men båden den er sådan set sejlet fint. Nu er vi på vej det sidste stykke. Der går nok i hvert fald en time nu. Måske mere. Solen er kommet frem, og bølgerne lige har lagt sig, jo mere vi er kommet herind i læ. Og vinden er der heldigvis endnu, så... Men jeg er træt. Problemet er, at man kan ikke rigtig sætte autopilot på, når man krydser, fordi vi har ikke noget vindinstrument. Og vinden den står jo og springer hele tiden. Det giver sådan lidt en udfordring. Plus at bølgerne, ikke? Og så kører den op og ned i styrke, så du bliver sådan nødt til at hele tiden at korrigere. Så jeg er træt. Jeg står også op og spænder sig. Jeg kommer til at sove rigtig dejligt i nat. Så ligger vi her lige ved siden af Rørvig op i mundingen til Isefjorden. Det har været en lang dag på mærkelige måder for os alle sammen. Mig, jeg ligger og sover på grund af, at jeg tog en søsygepille. Og Dennis, altså, han håndstyrede båden i over 7,5 timer, så jeg kan godt forstå, at vi i dag, jeg tror faktisk, vi når at gå i seng, før solen den går ned. Det er en hård tur. Altså de 30 sømil, de blev altså til 45, altså det vil sige 15 sømil længere, plus at det hele det er håndstyring i næsten 8 timer. Så jeg tager hatten af for dig, Dennis. Du har sgu gjort det godt, imens jeg bare lå og snude den ned under lag.
Så har vi fået båden parkeret her ved ankerpladsen, lige nord for Rørvig Havn. Og det kan man også se, at havne, eller i hvert fald Rørvig Havn, den er fyldt godt op, fordi at ankerpladsen, der er også mange, der vælger den. Og det kan jeg godt forstå, for det er virkelig lækkert her. Det er en god ankerplads. Den er lukket for alle vinde, stort set, lige bortset fra syd. I morgen der drejer vinden så, eller i løbet af natten der drejer den så godt nok en lille bitte smule over syd, men den bliver svag. Og i morgen tidlig der sejler vi alligevel afsted. Solen den er kommet frem, og det er perfekt. Det er nærmest sådan en sommeraften. Jeg er i hvert fald rigtig træt. Det har været en lang dag, og Sasha er ved at lave noget lækker mad. Vi får ud af, når man kommer lidt sent, jamen, så sådan noget spaghetti carbonara, det er sindssygt hurtigt at lave. Det tager kun den tid, som det tager at koge pastaen. Men det kan man godt mærke, det er vi lidt utålmodige ved. Det er første måltid i dag, fordi at når vi sejler, især når vi sejler i nogle bølger, der er ikke rigtig nogen af os, der gider spise. Det er blevet til en smoothie for mig, og så en halv plade marabu. Så det er jo dejligt sundt nærende mad. Nu skal vi bare nyde aften, og så tænker jeg, at på et eller andet tidspunkt, så falder jeg i søvn. Det er i hvert fald planen. Det er tidligere om morgenen. Ja, det er det ikke engang mere. Klokken den er 5:15. Og vi startede op klokken 4:20. Det er ligesom en normal arbejdsdag. I dag er planen, at vi skal så langt nordpå som overhovedet muligt, fordi at vinden den er i syd. Og så skal vi udnytte det faktisk for at komme nordpå, for i morgen der går vinden i nord. Og der vil den være... Nej, i nord. Sludderbrøvl. I morgen der er der ingen vind. Sådan som jeg husker det. Og så går vinden i nord de næste par dage. Så nu skal vi et godt stykke nordpå i dag. Vi har haft en fantastisk nat inde på den her ankerplads. Da jeg kiggede i seng, ikke, der var så stille, som jeg aldrig har prøvet at være på en båd før. Det var fuldstændig stille. Man kunne ikke engang høre vandet klukke. Der var papirblankt. Eller spejlblankt hedder det. Blik. Det hedder spejlblankt. Det er noget helt andet. Ja. Vi havde en lang sejldag i går imod vinden, ikke? Og stod nede agter og styrede hele dagen, ikke? Og man står jo og spænder i alle mulige, og står i mærkelige stillinger hele tiden, der spænder man op, ikke? Og det kan jeg godt mærke i ryggen i dag. Ja, det kunne jeg mærke allerede i går aftes, da jeg gik i seng. Der går nok lige et par dage, før det løsner helt op. Det er der ikke noget at gøre ved. Jeg kan holde det nede ved at holde mig i gang. Og det er ikke noget med rygproblemer, det er simpelthen bare... Ja, det er det jo så, men det er jo spændinger, jeg hedder det i musklerne. Ømhed. Jeg tror, de er spændte. Ja. Kan det være det? De er godt brugte. Ja, generelt vil jeg sige, at jeg er ret træt. Det var en hård dag i går. Men i dag starter jeg godt, ikke? Altså autopiloten er på, ikke? Den skal næsten ikke korrigere. Kommer nok til at kunne gøre lidt mere, når vi kommer ud, hvor der kommer lidt færre bølger.
på vej mod nordvest, mod Mariager Fjord. Og selvom vejret minder mere om efterårsferie end sommerferie, er det fedt. Vinden er tværs, og Klan tonser afsted. Så er vi på vej ind i den forholdsvis smalle rende til Mariager Fjord. Vi har valgt at stryge sejlene, selvom vi i bund og grund godt kunne sejle for sejl lidt længere ind. Men herude er der god plads til det, ikke? Og det har været en lang dag for sejl, så nu gør det ikke noget, at motoren kommer i gang, og vi skal lige få lavet lidt på batterierne. Det er blevet brugt godt i dag. Nu er vi spændt på at komme ind og se, hvad det er. Planen det er at gå forbi Hadsundbroen, fordi der er ikke rigtig så mange steder, vi kan ligge, før vi kommer efter det. Så må vi se, når vi er under den. Jamen, så må vi se, hvad vi finder på. Det har jo været en lang dag i dag. Vi startede med at sejle lidt i 5. Og har indtil videre sejlet omkring 70 sømil. Det er sådan set gået fint nok, fordi vinden den har været agten på tværs, eller nogenlunde tværs, så vi sejler ret stærkt det meste af dagen. Men det har regnet meget, og det har været koldt. Så det er sådan ligesom der har ligesom været lidt skår i glæden, ikke? Fordi hvis solen er skinnet, så har det jo været helt perfekt. Jeg har nydt det. Det har været dejligt at være ude og se båden virkelig. Altså, den sejler virkelig godt, den her båd. Det har været skønt at se. Det der bliver spændende at se, når vi kommer tilbage, det er, hvad vores gennemsnitshastighed har været i dag. For jeg tror, den har været høj. Vi har virkelig givet den gas her fra sejl. Nu har vi motor på, så går det selvfølgelig noget langsommere. Nu er jeg tilbage til at koncentrere mig om at sejle, så vi kan holde os inde i renden. Vi sejler ind igennem indsejlingen til Mariager Fjord. Fra indsejling og ind til Hadsund er sejlranden smal, og man skal være omhyggelig med at navigere. For mange steder er dybden meget lav lige på den anden side af bøjerne. Efter Hadsund åbner fjorden mere op og bliver noget bredere. Vi har en knubes medstrøm, og der er hele tiden noget at se på, så det gør ikke så meget, at det regner. Broen ved Hadsund åbner 1 gang i timen, og med 1 knubes medstrøm og sidevind skal vi være lidt forsigtige, for der er ikke meget plads foran broen, og det ville være ærgerligt at gå på grund lige foran broen, eller endnu værre, drive ind i den. Vi ligger for anker her i Mariager Fjord, lige vest for Hadsund. Vi har sejlet i næsten 13 timer i dag, og så kan man jo kun få en type måltid, når man næsten har ramt de 80 sømil. Det er simpelthen en gang pandekager. Så det er jeg i gang med at lave til en lille familie. I næste afsnit af På tur med Klan tager vi rundt en tur på Mariager Fjord, og det er virkelig en oplevelse.